Okay, drenge og piger, der er rigtig mange af jer, der gerne vil have, at jeg laver en Rabona-læringsvideo. Jeg har før lavet en læringsvideo omkring Rabonaen med Brise på hans kanal, hvor vi kommer ind på, hvordan man finder sine egne teknikker og viser i tre steps, hvordan man bliver bedre til at lave den, og hvordan man laver den korrekt. Men de fleste af jer vil gerne vide, hvordan jeg laver min Rabona nu, og ikke så meget, hvordan jeg lærte det. Så i dag der vil jeg gerne vise jer, hvordan jeg laver min Rabona step by step. Og hvordan jeg får så meget kraft på og højde på. Og bagefter så kommer jeg også til at vise jer, hvordan man laver et R-Rabona også. Så lad os komme i gang. Første step her, drenge og piger, er opløbet. Og jeg går skråt til højre for bolden, da jeg er højre ben. Hvis man er venstre ben, så går man skråt til venstre. Jeg tager cirka 2 store skridt tilbage og står og tripper med fødderne. Grunden til, at jeg står og tripper lidt med fødderne og hopper lidt, det er for, at det skal gøre mit opløb lidt nemmere, for man skal nemlig hoppe frem til bolden, for ellers så kan man ikke få den kraft på, som man gerne vil have til et Rabona. Jeg starter altid opløbet med højre ben først, og så sætter jeg venstre ben cirka en skostørrelse væk fra bolden. Jeg hopper lidt til bolden på samme måde, som hvis man skulle lave et knækbold, så det er meget kontrolleret, og man har styr på, hvad man laver. Og ikke mindst, så får man rigtig meget kraft på. Måden jeg drejer rundt om ben på, er ved at lave en halv cirkel, og så skyder jeg hårdt til bolden og rammer bolden lige her. Når jeg har ramt bolden, så fortsætter jeg bevægelsen videre. På den måde, så opnår jeg det fulde effektivitet ved Rabonaen. For at få mere kraft på, skal man være sikker på, at man rammer bolden med vristen, og at man læner sig lidt mere ned. Hvis man vil have højde på Rabonaen, skal man læne sig lidt mere til siden, og så ramme den med vristen. R-Rabona er lidt mere indviklet end Rabonaen, så hvis man ikke har styr på Rabona, så skal man ikke begynde at kaste sig ud i R-Rabonaen, da det kan ødelægge ens fremskridt i det normale Rabona. På samme måde som Rabonaen skal bolden være cirka en skostørrelse væk fra din fod. Forskellen er bare, at nu er bolden op i luften. Den nemmeste måde at lave et R-Rabona på, er ved at loppe den op cirka til mavehøjden, og så dreje rundt med det samme og ramme den med vristen. Man kan også jonglere, men det er bare rigtig, rigtig svært, for man skal både jonglere og sparke den op i luften, og så dreje rundt med det samme. Og det er sådan, jeg laver min Rabona og R-Rabona. Husk på, at jeg brugte cirka 7-8 år på at opnå det, jeg kan med Rabona og R-Rabona nu. Så det tager tid. Men det var alt, hvad jeg havde for jer i dag. Så hvis I kunne lide videoen, så giv den et like. Kommenter ned, når vi er i gang. Vi ses næste gang. Subscribe for mere. Bliv ved med at træne. Og indtil næste gang. I'm out. Så er videoen slut, drenge og piger. Hvis I gerne vil se en random video fra kanalen, så klik her. Like og subscribe for mere. Har du noget, du gerne vil se næste gang, så skriv det ned i kommentarfeltet. Tryk på notifikationsknappen for altid at holde dig opdateret. Glem ikke at tjekke min Facebook og Instagram for kæmpe giveaways og meget, meget mere. Det var alt for nu. Tak fordi I så med, og vi ses i den næste video. I'm out.